Når man arbejder med neuropædagogik, det vil sige, at man medtænker hjernens funktion og dysfunktioner i den pædagogik, man har med andre mennesker. Og andre mennesker, det kan være børn, det kan være unge, voksne, ældre, som af den ene eller den anden grund har funktionsnedsættelse i hjernen. I naturvidenskaben arbejder vi meget med kvantitative målinger, jo flere jo bedre, og man kan næsten ikke godkende noget naturvidenskabeligt forskningsmæssigt, medmindre man er oppe på 10.000 deltagere. Hvor at når man går ind og laver noget inden for pædagogikken, så er det kvalitativt, og så er det interview, og det er meget sværere at forske i. Det er også derfor, at nogle gange I kommer til at melde pas. I kan ikke helt forklare effekten af det, I går og laver. Vinden borber i nattens brød, nippene at drage. Det er meget vigtigt, at personale de ikke kun kender noget til hjernen, men de skal kende noget til den enkeltes personlighed, deres temperament, men også til deres livshistorie, deres livserfaringer. Fordi det kan være, at der derinde bagved er gemt nogle forklaringer på, hvad der er med til at gøre den enkelte person ked af det, og hvad der er med til at gøre den enkelte borger glad.